Jo, allesammen, der har man her i dag, så skal vi spille Cave Story Plus, hvor at den originale udgave, som hedder, bare hedder Cave Story, den kan få fat fås gratis og lovligt ned i beskrivelsen. Hov, lad mig lige skrue ned for det her. Sådan der. Den originale version, som bare hedder Cave Story, den kan fås gratis og lovligt ned i beskrivelsen. Mens der Plus version, den indeholder nogle ekstra features. Man kan se her, Game Options, der er en remastered version og en new version af musikken, mens der er en new version af grafikken og sådan noget der. Så og en anden ekstra feature, det er faktisk også, at den er, hvad det hedder, den er bestemt sådan, at hvis nu der er jul, jamen så er det, at selve figuren, den også skifter. Det er faktisk mega fedt feature, som ikke findes i den originale version. Man kan se, der er nogle challenges, og en lille bonus-level her. Jeg vil ikke sige, hvad den handler om, men jeg vil anbefale, at hvis I gerne vil ligesom have noget mere ud af spillet, jamen så køb Cave Story Plus. Lad mig lige slette den her. Men i hvert fald, jeg vil spille den i original mode, ligesom i gode gamle dage. Og jeg vil ikke læse igennem, hvad det hedder, dialogen, men hvis I gerne vil have, at jeg gør det, så skriv det ned i kommentaren, hvis I vil det. Og jeg vil gerne lige beklage for, at min mikrofon, den er så dårlig lige nu, fordi at jeg har fået en ny computer og jackstikket til, til min mikrofon, den ikke, eller min computer ikke har ikke nogen jackstik til mikrofonen, den er kun til højtaleren. Så, ja, lad os begynde. Cave Story, det er en typisk platformspil, hvor det handler om at skyde sig igennem og gå igennem banen. Der er en historie til det, selvom det ikke ligner lige nu, men der er en historie til det her, som man får at vide sådan lidt længere hen af spillet, som man kan se her. Men lad mig fortælle jer omkring spillets historie, fordi at mange indie developers, de er blevet inspireret af det her spil. Og hvis det ikke er det, så er det, fordi det her, man siger faktisk, det her, det er bedstefaren for alle indie-spil. En anden grund til, at det her, det er en af mine yndlingsspil til PC, det er netop fordi, at det her, det kun er lavet af én person. Han går rundt med aliaset Pixel, hvor at han har lavet det her i C++ fuldstændig alene. Han har brugt nogle år på det, men jeg har stor respekt for ham, fordi at han har alene lavet det her spil. Og det her, det er ikke bare et spil, det er faktisk, fordi den indeholder rigtig mange features, og der er rigtig mange ting i det her spil, som er rigtig godt. Mange af de her indie developers, de udgiver deres spil, noget som skal koste penge jo. Men ham her faktisk, han har udgivet sin spil, eller udgivet sit Cave Story spil gratis og lovligt, hvor at han også, tror jeg i hvert fald, ellers så var der nogle andre, der fik lavet, de fik lavet en map editor, så at du faktisk kan gå ind og ændre i spillet, således at du kan ændre i banen, lave en helt ny historie, lave en custom map, ligesom i Amnesia faktisk. Så jeg vil helt klart anbefale, at I prøver at modde det her, i hvert fald, hvis I er interesseret i sådan et platformspil, og I interesserer jer for at kunne lave nogle custom maps. Jeg vil gerne igen beklage min mikrofonlyd, men jeg vil heller ikke læse igennem med noget, der hedder dialogen, fordi at, I kan bare pause videoen, hvis I vil det. Ellers så kan I bare skrive det ned i kommentarerne, hvis I gerne vil have, at jeg gør det. Så. Der er ikke en decideret historie her lige nu, men jo længere man kommer ind i spillet, jo mere historie bliver der ligesom bragt frem. Lige nu så handler det bare om, at det ligesom kører med flowet, hvis I forstår, hvad jeg mener. Altså sådan, at bare prøve at ligesom gå rundt og se omkring. Så. Nu skal jeg se, om jeg mangler noget andet med hensyn til det her spil. Men i hvert fald, det her, det er en af de bedste spil, der findes til PC. Og I kan få en gratis version igen nede i beskrivelsen, som jeg vil helt klart anbefale, at I prøver. I det mindste i hvert fald. Det er jo gratis, så hvorfor ikke prøve det? Fordi det her, det er et spil, som man virkelig burde prøve at spille.
Jeg håber i hvert fald, at I vil lyde den her lille let's play. Den er også rimelig lang, og den indeholder jo tre forskellige endings faktisk, afhængigt af hvad man laver. Der er også nogle andre ting, man kan gøre, og der er nogle andre hemmeligheder, man kan have. Og jeg vil ikke afsløre dem alle sammen. Jeg vil kun tage nogle af dem. Fordi at jeg synes, I burde prøve at, så ligesom at udforske at spille noget mere. Jeg vil helt klart anbefale at udforske spillet i hvert fald, fordi det er virkelig fedt. Så. Nu har jeg spillet det her før, så jeg håber i hvert fald, at det kan gå lidt hurtigere det her. Og en anden ting, jeg gerne vil sige, det er også, at det her det kommer også til at blive en let's play sammen med QGeekface, eller Tommy. Han har også lavet en let's play med det her, som jeg gerne vil have, at I ser på, fordi at han er virkelig nice. Han er virkelig god til at lave let's plays. Og ja, det her det er også mest ment for at lave en form for cross let's play, hvor at... vi spiller sådan lidt mere eller mindre samtidigt, hvor vi kan se, hvad vi laver. Ja. Og der er også en virkelig fed historie i det her i hvert fald. Og man får også lov til at tage nogle forskellige valgmuligheder i det her spil. Som så bliver ændret, eller som har en konsekvens til sidst. Men i hvert fald det her, det er sådan rimelig baseret på en historie. Der kommer til at blive lidt dialog, men det kommer ikke til at blive sådan, at man tænker, at nu gider vi ikke have det mere. Så, i hvert fald en anden ting, det var at, bare lad os starte med det her først, med at her kan man allerede vælge i vores første ting, og ja, det giver sig selv, hvad man vil vælge. Hvis man valgte nej i det her tilfælde, så vil det ende med, at du ikke kæmpede mod ham. Men jeg vil gerne anbefale, at du kæmpede mod ham af en bestemt grund. Og det får du lige om lidt at vide. Og den eneste grund til, at der er fremskridtspræstationsting, det er på grund af, at jeg har den på Steam. Det er der ikke normalt. Og som I så før, eller som I ser lige her, så er det faktisk en lille snydekode, jeg har fundet ud af, eller et trick til at kunne besejre ham i hvert fald, i det her level i hvert fald. Så, jeg skal gå videre. Men det jeg ville fortælle om før, det var... Jeg kan faktisk ikke huske. Men det er også lige meget, fordi at jeg kommer sikkert i tanke om dem senere. Nej, jeg gør det ikke. Nå, men så lad os skimme og gå videre. Nå ja, havde jeg fortalt, at jeg havde spillet derfor? Det tror jeg ikke. Nå, lige meget. Men det havde jeg i hvert fald, så jeg går i hvert fald sådan rimelig hurtigt igennem. Og nå ja, hvis I får fat i den almindelige version, jamen så burde I prøve at... Hvis I får fat i den almindelige version, jamen, så burde I prøve at se, om I kan få fat i nogle forskellige mods til den. Det er der, det findes der. Og bare prøv de mods, der er til spillet. Og de er nemme at installere, og de burde også være nemme at prøve af. Der er rigtig mange gode, der er rigtig mange gode mods til det her spil. Som jeg vil helt klart anbefale, at prøve på. Ellers er der ikke så meget at sige, faktisk. Skal vi se. Okay, ikke noget. Og hvordan nu? Okay, det kan jeg ikke... Nå, det er med Q. Med Q, så er det, at man kan få noget den her frem. Hvis der kan stå nogle forskellige informationer omkring det. Men i hvert fald en anden ting med det her spil. Det er, at i det her spil, der er der en form for XP. Lad mig faktisk lige vise jer noget andet inden da. I det her spil, der er der også en XP for våbne, men ikke for personen selv. Og jo højere XP man får, jo højere XP man har, jo stærkere er våbnet. Som jeg også kommer til at se et eksempel på lige om lidt, hvis jeg lige kan få fat i den her oppe. Hupsen. Der er der en lille hemmelig ting. Vi kan se her, det er mapsystemet.
Og ja, det er ikke sådan vigtigt faktisk. Det er den eneste grund til, at man skal have den. Det er nok fordi, at man... det er nok fordi, at man bare kan gå rundt med den. Jeg mener, det er med... Ja, man kan åbne den sådan her. Så kan man se, hvor er for nogle skjulte steder, der er i det her spil. Det er en rigtig nyttig ting i hvert fald. Så. Lad os gå videre. Ja. Hvad skulle vi lave der? Så lad os tage afsted til vores første teleporter. Ugidugi. Lad os se, hvad han snakker om. Watch out, final lightning king. Go low, deadly gets. Okay. Men i hvert fald, de her små trekanter, de giver et XP til en, hvis ikke vidste det allerede nu. Og den XP, den bruges så til at opgradere våben, som man kan se, så nu er den blevet bedre. Og ja. Og der findes selvfølgelig forskellige våben i deres spil. Nu kan I se, nu er den på max, og 3 er også max. Men der er nogle forskellige hemmeligheder, man kan gøre med deres spil. Man kan gøre sådan, at det bliver... Man kan gøre den bedre, man kan få nogle forskellige andre våben, og man kan bytte andre våben, og man kan lave andre våben osv. Men jeg vil ikke gå igennem alt sammen, fordi det kan man ikke på et let's play. Det der er i hvert fald fedt, det er også, at han også lavet musikken selv. Pixel, ham der er skaberen af det her. Og han har lavet lyden og alt sådan noget der. Ja, altså, jeg vil helt klart anbefale, at I prøver den af. Og ja, så hvis man gerne vil ligesom følge igennem historien, så er det også en god idé, at I kan prøve på at... hvad kalder man det nu? Læs lidt mere omkring det i hvert fald. Der er den samme hjemmeside, der som I så før, eller som er nede i beskrivelsen. har man rigtig mange forskellige ting, I kan i hvert fald se på. Som I så før, så var det, at frøen her snakker omkring, at man har mistet sin hukommelse. Og den hukommelse, det er, man skal regne med, det her det er en robot, uden at spoil alt for meget. Fordi at den her robot har mistet sin hukommelse, og man ved ikke helt, hvad dens formål er. Og jeg vil heller ikke sige, hvad dens formål er, fordi det kommer måske senere hen i historien. I kan prøve af senere. Eller I får at vide senere, hedder det. Og den her robot har faktisk også et navn, men det kommer ikke til at blive synligt i måske den her let's play. Men i hvert fald, så lad os gå videre. Dammit! Jeg vil i hvert fald anbefale, at I undgik den der monster, der er nede også. Damn. Sådan der. Og man får også raketter i spillet. Så ja, der er i hvert fald rigtig mange ting, man kan prøve af. Dø. Og så går vi videre. Sådan der. Jeps. Sådan, der er sådan noget her. Så det er også en god idé at gå igennem de forskellige, eller udforske spillet. Det er en rigtig god idé, fordi så ved du nemlig, hvad for nogle forskellige hemmeligheder der er. For eksempel her. Så er der her. Flying Dragon, Abnormal, Alexander Further. Flying Dragon nummer 6. Men i hvert fald, man kan se, det er også en lidt puzzle-spil, hvor man skal ligesom regne ud, hvad man skal gøre. Man kan se allerede, den første og den sidste æg, eller undskyld, den første og den sjette æg, der er sket noget med dem. Og det ved man ikke helt, hvad er. Og lige nu har vi fået vores rocket launcher, eller missile launcher, undskyld. Som man kan se, så er den limited ammo. Men dem kan man så opgradere på et senere tidspunkt. Og det kan man også med det her almindelige våben her, der kan man også opgradere den. Så ja. Så lad os... Nej, ved I hvad? Jeg vil faktisk gerne opgradere den på en almindelig måde. Så det jeg skal gøre. Det er opgradere den. Dø. Dammit! Så. Vi dø, tak.
Fedt. Okay, det er ikke godt. Nej! Nej! Nå. Retry. Det er en godt i spillet. Det er, at hvis man mister, hvis man dør, så kan man komme videre. Så det er ikke så synd. Det er nok den nemmeste måde at opgradere sådan på. Fordi det, hvad hedder, den dårlige side af Missile Launcheren, det er, at den ikke er særlig fleksibel i forhold til et andet våben, til den anden pistolvåben der. Okay. Vi ved, at den 6. var der noget galt med, så lad os prøve at tjekke den ud. Så lad os kigge i den! Sådan der. Så lad os se, hvad der er i den. En ID-card. Så... og man kan ikke smadre den. Man kan ikke smadre den. Sådan der, sådan der. Wow. Level up. Ja, det får du ikke lov til. Kom her. Dø. Sådan der. Så er det, vi lige gør sådan her. Og gemmer. Og man kan se, at man har missile launchernes... man skal få fat i lige missile launcher rundt omkring i spillet, for at kunne ligesom at oplade dem. Men det behøver man ikke med det her våben, jeg har nu. Fordi at den er uendelig. Og den der er løb. Ja, det kommer. Men det går sådan der. Up, Gundam style. Sådan der. What? Sådan også på max. Awesome. Vi får lige om lidt. Nu kan I se, hvordan hvor fedt det her det er. Dog så bruger den mere, og den har skud på det, så det er ikke så godt. Så. Vi ved også, at der er en nummer 1, som er noget galt med. Den skal vi også lige tjekke ud. Hop. Nå. Godt, så hvad er der herinde? Der er en computer. En støttet ID-card. Shield removed. Sådan der. Så har vi også klaret den. Så lad os tage videre. Ups. Dø. Sådan der. Så har vi skruet forbi det her. Dø. Nej. Oh. Snap. Den der, så døde den også. Eller ikke døde, den den blev defeated. Ja, defeated i går. Så lad os lige gemme inden da. Okay, det kan vi gå. Sørens også. Nå. Ikke nummer 00. Ouch. Who's there? Whoa there. Igen, man kan selv vælge, hvad man vil vælge her. Did you save me? Ja, det gjorde jeg. Så,
står jeg request per script, og man kan ikke skrive noget, men vi ved heller ikke, hvad det er, så... Der er ikke noget herinde i hvert fald. Så lad os da videre til gem. Så, woohoo! Jeps. Så lad os tage tilbage. Ja, det er drøn! Dammit, all to hell! No. Vi er alligevel ikke seje, så... Sådan der, vi vil gerne have noget liv, tak. No. Dammit! Åh, nej. Oh. Det der, du er lidt for tæt på. Så lad os tage og videre. Hej! Wink. Oops. Wow, damn! Der kom der lige lovlig mange der. Ved I hvad, lad os lige gennem her, hvis nu at det skulle ske. Oops, så går vi tilbage igen. Og spillet her er faktisk rimelig svært. Og nu skriver til mig igen. Nå, jamen lad os bare slutte den. Goddammit. Okay, lad os bare slutte den her. Vi slutter den her, og så vil jeg gerne sige tak, fordi I har set med. Og jeg håber, at vi ser videre på min let's play. Og hvis I synes, jeg skal læse noget, der har de forskellige dialoger igennem, så vil jeg prøve i hvert fald. Så vi ses næste gang. Peace!